Multimedieprojektet, også i dag, dokumenterer lokalsamfundet. Det fascinerer sig af. Kun fantasien sætter grænser. Det kan vi godt. Altså, det er jo lidt nok. Jeg skal bare lige finde på noget først. Hej. Og du ser nært. Jeg er Maria Bergismo. Simon. Mamma, er du klar i dag, børte gæsten? Nej. Bare streder nu, små. Jeg er fra Island. Jeg kommer fra Island. Nej, det må man jo ikke vel. Nej. Den er stærk. Så? Nå. Hvad gør vi? Har du ikke nogen idéer? Overhovedet? Hvad vi skal lave i dag, mener du? Ja. Altså, projektet eller... Projektet, sgu da. Du er helt væk, altså. Vi er to aber i en jungle, og vi giver ikke en fuck. Ja. Vi kører derud af. Der er ikke nogen, der skal stoppe vores film, okay? Der kommer ikke til at være nogen grænser. Her du? Ja, ingen grænser. Hvad fuck er det, du kigger på hele tiden? Er du klar? Hallo, kig lige.